I det her afsnit er det omsider blevet tid til, at vi skal bevise Pumping Glamour. Så lad os lige minde os selv om, hvordan det var, at Pumping Glamour så ud. Det havde vi her. Og Pumping Glamour siger jo, at hvis et sprog er kontekstfrit, så findes der et p større end 0, sådan at alle strenge i sproget s, hvor s' længde er mindst p, har en opsplitning, således at den opsplitning opfylder tre betingelser, 1, 2 og 3. Og derfor så bliver beviset for den her sætning, det bliver et bevis for, at vi siger, at vi ved, at vores sprog L er kontekstfrit. Vi skal finde et p, således at alle strenge af længde mindst p har sådan en god opsplitning. Så det bliver i første omgang jagten på et p. Så inden vi tager alle detaljerne i det, så lad os lige prøve at se, hvad det er, ideen er i beviset. Fordi det er et lidt længere bevis, end de andre, vi har set i det her kursus. Vi skal simpelthen finde et godt bud på p. Og den væsentlige observation, som så får beviset til at gå igennem, den væsentlige idé, den væsentlige observation, jamen den er, at hvis nu jeg har en meget lang streng, meget lang streng S i vores sprog. Her har vi den her meget lange streng S. Jamen, så den meget lange streng, den har et parstræ, som er meget højt. Og når parstræet, det bliver meget højt, jamen så vil der i det parstræ være en meget lang sti. Og når en sti bliver meget lang, jamen så findes der en eller anden variabel R, som findes flere steder på stien. Og hver af de forekomster, der er, giver anledning til et undertræ. Det her. Det er det ene undertræ, og det her. Det er det andet undertræ. Og hvis vi så kigger på undertræerne, så undertræernes blade, de kommer til at svare til en delstreng af S. Sådan der. Den kunne vi så kalde for U, V, X, Y og Z. Og når vi ved, at vores træ ser ud på den her måde, altså det meget store træ, det har sådan en struktur, hvor vi har to undertræer, der begge har rod R. Jamen, så betyder det jo så, hvis vi husker dem her, de hedder U, V, X, Y, Z, de her blade her, så kunne jeg tage, i stedet for at have det her undertræ, så kunne jeg bare sætte det store undertræ ind på det nederste R's plads, så vi kunne få sådan noget her, hvor jeg har øverste er, og så får jeg lavet mig et R lidt længere nede. Men i stedet for at fylde ud med det lille undertræ her, jamen så fylder jeg ud med det store undertræ. Så får jeg sådan noget her. Så her står nu U og V. Og med et lille undertræ her, hvor der står en R her, det er jo så et træ, hvor bladene er V, X, Y, her var de Y og Z, og det her det er et parstræ for en streng, der hedder U, V, gentaget en ekstra gang, X, Y, gentaget en ekstra gang, og Z. U, V, V, X, Y, Y, Z. Så nu har jeg faktisk allerede en idé til, hvordan jeg kan komme videre. Nu skal jeg bare finde ud af, hvad der skal til for, at et
parstræ kan blive så højt, at det her kan lade sig gøre. Så det er ideen, som vi nu vil prøve at gøre præcis. Og det jeg vil gøre, det er, at jeg vil benytte en lille observation om træer. Og den er, at hvis et træ, det har forgrening B, B for branching, der er forgrening B, det vil sige, at hvis jeg kigger på en vilkårlig knude i træet, så har det højst B børn. Jamen så kan et træ af højde H højst have B i højde blade. Beviset for det, den her lille observation, det er ved induktion. I højden H, hvis nu at H er lige med 0, jamen så er vores træ jo bare en enkelt knude, og B i 0, det er jo lige med 1, og der er præcis et blad, så det går fint. I skridtet, der antager vi for H, og vi viser for H plus 1. Så hvis jeg nu har et træ af højde H plus 1, ja, hvordan ser det så ud, hvis det har højde H plus 1? Jamen, så er der H-niveauer først, og så kommer det sidste lille niveau, og så når vi ned til bladene. Og det her træ her, som har H-niveauer. Hvor mange knuder er der her? Jamen, der kan højst være B i H'de knuder her. Og hver af dem kan højst have B børn. Så derfor så kan der være i alt B i H'de knuder, som hver har B børn, det er B i H'de gange B, og det er B i H'de på plus 1 blade. Så derfor gælder den her lille observation om træer, og den skal vi gøre brug af lige om lidt. I den her observation, den har en lille konsekvens. Det er en konsekvens. Det er, at hvis et træ har mere end B i højde blade, så er det højde faktisk større end H. Og det skal vi gøre brug af lige nu her om lidt.